Jeg var i Legoland i sommer, ikke? Og i Legoland, der har de en forlystelse, der hedder Polarexpressen. Det er en rutsjebane. Og jeg har ikke kørt i rutsjebane i rigtig mange år, så jeg tænker, den skal jeg op i. Det bliver awesome! Jeg sætter mig i forreste vogn sammen med min svigerinde. Hun er ikke vigtig for historien, jeg har bare brug for at sige, at jeg var der ikke alene. Jeg var ikke idioten, der lige var taget alene i Legoland med sådan en, så gør vi det pas. Jeg har lige taget en voksen med. Og det er rigtig fedt. Vi sætter os i forreste vogn, og så kommer der den her bøjle, som ligesom skal sørge for, at man ikke falder ud af forlystelsen. Det var der ikke helt plads til. Så hende, der styrer forlystelsen, hun starter lige med sådan nogle ret grinerende indledende øvelser, hvor hun lige... Det bliver der ikke mere plads af. På et tidspunkt, man kan sådan se, hun tænker, åh, det her, det må jeg simpelthen ikke spørge et andet menneske om. Nu gør jeg det kraftedeme lige alligevel. Det er bare fordi... Har du noget, du lige kan løfte op i? Og bevares, det havde jeg. Men nu ender jeg jo sådan en, ender jeg sådan en akavet form for flæske-tetris, hvor jeg skal sidde der. Igennem hele sangen, bare roligt. Og det er sådan en nederen form for Tetris, ikke? Så selvom man får en hel linje, så forsvinder den ikke. Der kommer bare flere, og man får aldrig en lang, når man skal bruge den, vel? Så man har bare sådan nogle ubrugelige huller, man skal have fyldt ud. Man bliver sådan lidt... så kan jeg få en pat ned der, en del op der. Vi får plads til det hele. Med det... Resultat, at min kropsvægt er klemt op over bøjlen. Når man er lidt større end gennemsnittet, som jeg er, og ens kropsvægt er klemt op under hagen, ikke? Så er der ikke ret meget plads i lungerne til at skrige på. Så da vi når rundt i det første sving i rutsjebanen, så lyder det cirka sådan her. Det er sådan lidt ligesom den der håndtør på et offentligt toilet, der bare givet op. Bare sådan ånder lidt på ens hænder. På et tidspunkt i den her rutsjebane, der er der 2 meters fritfald. I kender godt de her hunde, der sådan har... ørerne nede på skuldrene, ikke? Jeg havde bare lige patterne op på kinderne i stedet for. Og da jeg kommer ud af forlystelsen, så er der en løn for køk medarbejder, der siger, for 150 kroner, så kan du få et billede! Så det hænger hjemme på mit køleskab nu.